velkommen til dagens event, hvor vi i dag har fornøjelsen af at præsentere Audientes til at hjælpe os igennem, og det har vi taget CEO Sten Thygesen. Nu kan jeg ikke engang de her titler mere. Temaet for eventet er sådan lidt det her go live. Internettet, de indiske marked åbner jo en enormt vigtig del af jeres kommercielle rejse, som rigtig starter her i anden halvår. Så det kigger vi lidt ind på. Vi kommer nok ikke udenom at snakke OTC-markedet også i USA. Det er jo noget, der interesserer mange, og måske er en forventelig nyhedsstrøm på den korte bane. Det er jeg helt sikker på, at du vil komme ind på, Sten. Vi ligger os jo også lige i røven, eller hvad man nu skal sige, af William Demands kapitalmarkedsdag. Hvis der er noget, jeg har mærke til der, så er det der i hvert fald digitaliseringsrejsen. Den er der kommet til hørebrugsbranchen. Der har I måske en fordel. Der starter I jo nærmest. Men ellers var der jo også rigtig positive forventninger til, at tingene og efterspørgselen vender tilbage. Så det er selvfølgelig også noget, man kan tage med sig. Som altid, til spørgsmål nede i højre hjørne. Gerne gør det løbende igennem præsentationen. Jeg prøver at se, om jeg kan få det til at passe ind. Hvis det ikke passer ind, så bare roligt, vi får samlet op på alle spørgsmålene til sidst. Men Sten, jeg synes næsten, du skal tage den herfra. Ja, mange tak. Jamen, tak Michael, og tak til alle jer, der har valgt at bruge lidt tid sammen med os her. Det er jo godt at være tilbage igen her på kanalen, var ved at sige, hos Andersen Kapital. Det er jo en opdatering, som ligger lige her i slutningen af tredje kvartal, og det har været et kvartal for os med fokus på en masse ting i forbindelse med at færdiggøre produktet og gå ind i den fase, hvor vi begynder at producere det. Men det har også været en periode, hvor vi virkelig har investeret tid og kræfter i at fastholde det momentum, vi havde ligesom lagt kadencen til tidligere på året med partnerskaber for at bringe produkter ud i B2B-kanalerne, altså i den ordinære retail, men i høj grad også i forbindelse med at gøre klar til vores lancering af pre-ordering online her i slutningen af tredje kvartal. Så det er derfor, jeg har valgt at tage et par billeder med for ligesom at illustrere det her på forsiden. Normalt har vi jo vores personas, som vi ligesom prøver at bringe lidt til livet. Dengang har jeg valgt at vise, hvad det er for en oplevelse, vi nu tilbyder shopper rundt om i verden faktisk, men primært for at bestille produkter til levering i Indien, at det fokus, vi har nu. Og det er noget, jeg kommer tilbage til i væsentlig høj grad lidt senere i præsentationen. Så skal vi se, om jeg kan steppe fremad her. Sådan der. Jo, et kvartal fyldt med momentum, synes jeg, at man kan sige. Vi havde jo vores, kan man sige, gode start tidligere på året med nogle indledende retail-aftaler, som vi har bygget videre på, blandt andet med Omni-Hearing og andre ting, vi har arbejdet på, som er noget, vi har kunnet nævne og bringe ud. B2B for os er jo uhyre vigtigt, fordi det er der, hvor man kan sige, produktet gives den troværdighed, det er, at eksperter anbefaler det og rent faktisk indgår i en dialog med en mulig kunde. Vi har jo i samme proces også været i stand til at få etableret vores datterselskab i Indien, og har ligesom fået det cementeret også i en grad, at vi har fået åbnet kontor og så videre. Og så de af jer, som har deltaget lidt tidligere, ved, at vi har også navngivet produktet, og vi har rent faktisk også arbejdet på at få en rigtig god indpakning designet og begyndt at lave den også, så vi ligesom kan skabe hele oplevelsen fra, kan man sige, fra det øjeblik, folk får pakken i hånden. Og så det, som ligesom er det store fokus på vores begivenhed i dag, det er, at vi nu kan tage imod online bestillinger. Det for os har været en masse aktiviteter, der i hvert fald til dato nu er kulmineret med, at vi er nu live i Indien på den front også. Så det, som jeg har ligesom valgt at strække sammen i dag for agendaen, det er egentlig, kan man sige igen, for nyere deltagere vil det være en introduktion til, hvad er det egentlig, Audientes udmærker sig ved. Og så går vi ligesom ind i at tale om, hvad er det rent faktisk, vi har gjort, og hvor er det, vi står i dag, og hvad er det selvfølgelig, der ligger fremme for resten af året og på længere sigt også ind i 2022. Så man kan sige, det vi sigter imod i Audientes er jo at afhjælpe høretab verden over, så at bibringe alle mennesker med høretab en prismæssigt overkommelig kvalitetsløsning, som på engelsk hedder Affordable Quality Solution. Og det er jo noget, som vi i dag satser på Indien som vores udgangspunkt, men hvor vi har mange andre lande i sigte i takt med, at vi får de nødvendige lokale godkendelser, og produkter ligesom bliver gjort tilgængelige på de markeder. Men det vi stræber for i år jo er i høj grad at gøre produkter tilgængeligt i Indien i fjerde kvartal, så vi kan begynde at få den traction i en forretning, som vores kræver. Så hvis man nu siger høretab, hvad er det så, vi rent faktisk forstår ved det? Det er jo det, man kalder invaliderende høretab. Det vil sige, det er noget, som ligger i den kategori typisk mellem moderat høretab til alvorligt høretab. Og det er
den løsninger, som folk typisk bliver præsenteret for, er jo meget dyre, men det kræver også specialister indover at få et hørebræt tilpasset. Og når man så har købt det, så er det typisk noget, der kræver vedvarende skift af batteri, eller i hvert fald vedvarende besøg hos en ekspert. Og det er så folk tyr til i stedet for, hvis de mange af de lande, vi satser på, vil have en mere overkommelig løsning rent prismæssigt, så går de ud og køber væsentligt billigere forstærker produkter, som desværre ikke er særlig godt for folks hørelse, i og med det forstærker ukritisk på tværs af hele spektret. Så det er det, som man kan sige, det er den normale tilgang, jeg lige har beskrevet, hvor folk går ind i en specialistklinik, de får en aftale sat op med en høreekspert, de får en høretest udført, de får en høreprofessionel til at konfigurere, tilpasse høreapparatet for dem, og så vil der være en periode med vedvarende tilpasninger, både mekanisk, hvordan det sidder, og også hvordan det rent faktisk fungerer. Vores vej, som vi kalder The Audientes Self-Fitting Way, er, vi stræber efter at gøre den mere simpel, fordi vi kan digitalisere mange af de trin, den nødvendige, eller den klassiske produktproces indebærer. Så for os er det i princippet, man får apparatet i hånden, man tager det på, udfører en høretest, og så kan man tilpasse det løbende, men så er man faktisk op at køre med et apparat, der tilpasser ens høreprofil. Og det er ligesom det, vi nu, kan man sige, gør tilgængeligt også i online salgskanaler, fordi det er et produkt, der i høj grad næsten er bygget til at modsvare de krav og forventninger, folk, der køber online, har. En meget, meget let og simpel brugeroplevelse, det vi stræber efter. Så vores produkt, kan man sige, ser sådan her ud. Det er jo et, som de fleste efterhånden nok ved, det er et headset-lignende produkt med ligger omkring nakken, og så med nogle diskrete earbuds, der man tager på og sætter i, når man har brug for det. Og så er der jo, kan man sige, en masse ting, det udmærker sig ved. Men den store øvelse her i løbet af sommeren, det var egentlig at navngive produktet. Og der fandt vi det navn, som vi selv er meget begejstret for, og som vi får god feedback fra de forskellige kanaler. Det er Ven, som jo, kan man sige, a true friend, er et navn, som bygger på vores nordiske oprindelse og vores nordiske traditioner. Vi synes, det er en rigtig, rigtig god, et rigtig godt valg. Og så det er det, vi går ud med nu og har fået trademarket i de lande, der er vigtige for os at lancere produktet i, så vi ligesom kan holde fast ved det og sikre, at vi ikke bliver på den front kopieret. Så produktet igen for lige at blive det. Jeg skal lige se, om jeg kan fjerne en del af det her billede, jeg har foran mig af Michael. Det er ganske fint, men det tager lidt meget plads. Vores produkt er som sagt et binauralt høreapparat, som er selvjusterende. Og hvad kræver det så? Jamen, det kræver, at der er indbygget en høretest, men det kræver også, at der er indbygget en tilpasningsalgoritme, som i vores tilfælde er den industrielt, kan man sige, anerkendte NAL-NL2 algoritme. Så man kan sige, alt andet lige er det noget, der modsvarer de produkter, der findes i industrien kvalitetsmæssigt, men så har det også en lang række andre features indbygget, blandt andet, at det her understøtter streaming fra en smartphone, også talemæssigt, og selvfølgelig har mulighed for at definere programmer, og ved hjælp af den app, vi også kan levere med, som folk kan downloade og installere, men som ikke er påkrævet, så kan man få en endnu bedre tilgang til selve produktets features. Så det er de ting, vi har søgt at præsentere til forbrugeren, der overvejer at købe sin produkt nu online, så man ligesom kan fornemme, hvordan de enkelte dele udmærker sig. Der er lige et par produktspørgsmål. Den synes jeg, at vi skal finde ind her, Sten, for lige... Der var et spørgsmål. Kan jeres produkt bruges mod tinnitus? Altså har I noget... Så nogle af de moderne andre høreapparater, de har ligesom noget, der kan modvirke tinnitus. Er det noget, der også ligger i jeres? Tinnitus er jo en af de der udfordringer, hvor hjernen ligesom tror, at der er noget lyd, og så prøver den at forstærke, og så kan man sige, så kommer der noget støj introduceret. Og det er noget, som man faktisk ikke umiddelbart kan fjerne, men man kan korrigere for det, ved for eksempel at spille nogle lyde, så hjernen ligesom slapper af igen, hvis jeg kan sige det meget simpelt. Og vi har udviklet på en app, der ligesom kan det, som vi på et tidspunkt planlægger at lancere og indbygge sammen med den anden app, vi har. Det er ikke noget, der sådan, kan man sige, der er ikke en tinnitus remover funktion i sådan et produkt her. Det er praktisk talt umuligt at lave. Så. Det er også det der, men I ser lidt på at lave den der modlyd, som det også er de andre høreapparater der. Vi har det ikke endnu, men det kan komme i jeres høreapparat. Det vil vi meget gerne lancere, for vi ved, det er noget, de fleste med høretab har faktisk også en form for tinnitus, og det er ofte der, det ligesom er startet. Så ja, det er en vigtig, hvis man kunne finde en fantastisk løsning på det, så vil det også kunne afhjælpe utrolig mange menneskers udfordringer.
Og så er der et andet spørgsmål, det kigger måske lidt mere fremad, nu er vi jo lige på produktet, så lad os tage den her. Er der på et tidspunkt, hvor jeg overvejer, altså der ikke skal være en ledning op til ørerne, som jeg læser spørgsmålet, altså en Bluetooth-løsning mellem jeres halsbånd og det der, fordi så er vi jo næsten der, hvor man kan sige, ja, det kan ligge ind under kraven, og det andet, det ligner, du ved, det ligner bare almindelige hørebøffer, ikke? Altså så er man jo der, hvor stigmaen... Jamen absolut, altså det er jo nærliggende i den næste, kan man sige, produktversion at lave nogle optimeringer, om det så er ledningerne, der går, eller nakkebåndet bliver mindre, eller der måske slet ikke er noget nakkebånd. Det er de ting, vi begynder at kigge på. Så ja, altså det er, igen, jeg plejer også at sige, det er vores indledende koncept, vi nu bringer til markedet for at kan man sige, introducere os som et brand og få noget momentum i forretningen. Men på længere sigt er det klart, der kommer mange andre spændende koncepter for os, som skal være med til at opbygge vores platform for forretningen. Så ja. Det nu tror jeg, så vil jeg lade dig gå videre. Ja. men det, som jeg næsten allerede har sagt, er, at vores produkt nu kan pre-orders. Det her kunne selvfølgelig kunne forbestilles af vores B2B-kanaler et stykke tid, men nu er vi også i stand til at modtage bestillinger via vores online platforme. Og de online platforme bygger på, at vi har gennem nogle måneder nu arbejdet med nogle partner på at skabe en egentlig platform for os, der gør, at vi meget let kan lancere produktet, eller vores produkter, fordi vi har også accessories, og vi har en hel del andre ting, som er noget, folk kan bestille, når man køber det, når man klikker sig til det online. Men det er noget, hvor vi i princippet understøtter mange flere lande end kun Indien, som vi jo starter med at levere til, men i princippet kan man købe vores produkt fra en lang række andre lande og få det leveret til Indien. Det kan jo være folk, der for eksempel har noget relationer til Indien, der gerne vil sende produkt tilbage. Men det er ligesom der, vi startede, og så er tanken, at når vi så, kan man sige, aktiverer forskellige lande, så er det meget let at lave en kopi af den eksisterende, kan man sige, e-commerce hjemmeside for et pågældende land, og så lave den pågældende lokalisering. Altså for eksempel Indien arbejder ganske fint med engelsk. Der er i hvert fald en stor del af den indiske befolkning, der interagerer med løsninger på engelsk, som det er i dag. Men i andre lande vil det kræve, at man lokaliserer det til det lokale sprog fuldt ud, for ligesom at være i business. Så vi har lavet, kan man sige, nu den indledende globale platform, og vi har valgt at bygge på nogle løsningselementer, der gør, at det orderflow folk får præsenteret noget, de kender fra andre, kan man sige, e-handelsaktører. Så det er noget, der er simpelt, og det er gennemprøvet, og det er noget, der bare, man kan sige, spiller. Så vi forhåbentlig får mange folk til at gennemføre hele den der check-out-sekvens, uden at blive forvirret over, hvad de skal gøre, og hvordan det fungerer. Og så selvfølgelig er der også en masse betalingsformidlere koblet på løsningen, og der er også integration med både for eksempel kurier for at shippe produkter, men også for, at man kan arbejde med lokale fulfillment partners i mange lande. Så det er noget, vi synes er super spændende, at nu er vi der. Vi har en platform, vi har lanceret faktisk også to websites. Vi har relanceret vores globale website, og vi har lanceret det indiske e-commerce website. Så de ligner hinanden ret meget lige nu. Tanken er, over tid vil det indiske ligesom udvikle sig og få sin egen identitet mere, end måske den globale vil. Men den globale vil til gengæld på længere sigt også have indbygget e-commerce, altså support for at sælge til alle de lande, hvor vi ikke har lokale websites. Med hensyn til skalerbarheden, altså, så tænker jeg altid det der, du nævner det selv, customer care, altså kundevejledning, og det kan vel både være ordre, hvad har man betalt, der kommer pakken, men jeg kunne også måske forestille mig, at der kunne være lidt omkring, at når man på internettet, og hvordan får man lige taget ud af boksen, og hvordan får man den installeret, altså vi kan vel ikke helt udelukke, der kommer noget der. Hvordan har I fået gjort det skalerbare sten? Jamen det har vi gjort ved, at vi har fået lavet nogle forhåbentlig rigtig, rigtig let forståelige og pædagogisk korrekte instruktionsvideoer, både til unboxing, men også til, hvordan man bruger de enkelte features. Og det har vi fået lavet, kan man sige, grafisk, så det er noget, folk uanset hvor de kommer fra, faktisk kan let forstå. Så videomæssigt har vi investeret ret meget nu i at gøre det, og det er selvfølgelig noget, vi vil gøre endnu mere af. Så har vi også sat op nogle værktøjer omkring platformen, der gør, at når vi får forespørgsler fra kunder, så bliver det, kan man sige, opfanget og dirigeret til den rigtige medarbejder, der så gør, at vi forhåbentlig er i stand til at yde en rigtig høj kvalitetsservice. Så der er noget, altså det er jo sådan noget smartness, der er indbygget i de her værktøjer, der gør, at hvis der kommer en mail fra en kunde med et eller andet emne, så bliver den allerede flagget og allokeret til en person, der forhåbentlig kan hjælpe med det
Skaleringsmodelmæssigt, er I så klar til også at køre det ind i noget ekstern callcenter, altså du ved, hvis, altså, når I rigtig skalerer op? Ja, det vil det være. Altså, det er, vi starter faktisk selv med at have customer service in-house for at lære vores, altså vores kunder at kende rigtig godt selv. Og nu kan man sige, nu starter vi med Indien, som jo også er verdens callcenter navle, kan man sige. Så vores tanke er, at vi vil opbygge en vis mængde kapacitet der selv, og så må vi se, når vi nu går ind i USA, kan det godt være, at det giver mening at have et lokalt setup der, og ligeledes i Kina og andre steder. Så. Men vi har gjort rigtig meget ud af at bruge meget tid og kræfter på at få det specificeret, så vi har en replikerbar platform nu her, og det er jer, der har måske været inde og prøve det, kan se, hvor vi ligesom nu er startet. Der er klart, der kommer flere og flere ting, bliver hægtet på, men vi har ret meget til at starte med, og vi har selvfølgelig investeret rigtig mange kræfter i at sørge for, at søgemaskinerne kan finde det, så der er artikler med en ret god dybde omkring relevante emner, der gør, at forhåbentlig vores kunder, når de søger på et eller andet rundt om i verden, at vi så begynder at poppe op i stigningsgrad. Og vi selvfølgelig backer alt det her op med en igen stor investering i online marketing for at blive kendt i de steder. Så igen, Indien er det sted, vi investerer fra start. Så ja. Så det der på trafik ind på jeres side, det er, der har I meget fokus på, du ved, søgeoptimering og digital inbound lead generering i. Men i det lokale marked, hvor I starter, og så stiller roligt og spreder det ud, hvis jeg skal forstå det rigtigt. Absolut. Og vi har arbejdet i en længere periode med nogle af de bedste inden for ligesom at optimere, så vi kan bruge vores annoncekroner så effektivt som muligt, så vi ligesom forstår, hvad det er, folk rent faktisk søger, når de søger løsninger til deres søgertab. Så jeg har valgt et par screenshots, som og dem af jer, der igen har besøgt siden, kan se, at det er et meget simpelt brugergrænseflade, så igen, ikke så meget til, når man først går ind i købsflowet, skal der være så lidt modstand som muligt, så det skal være let at se, hvad man får af discount, hvad det koster, hvad man har tilvalgt. Vi har lavet nogle ret elegante ting, synes jeg, med 3D-animation omkring, hvor man kan se produkter fra forskellige vinkler osv., og så kan man sige, lancerer vi også med nogle introduktionstilbud for ligesom at kan man sige, få folk til fadet hurtigt, og begynder at skabe noget traction og noget awareness. Så det er, nu har vi jo så folk, der begynder at sidde og arbejde med de her værktøjer, og det er jo super spændende, super spændende stadie nu, og ligesom åbne op for det kapitel også. Og har I eksterne partnere inde, som du ved, som ligesom begynder at hjælpe jer med søgeoptimeringen, og begynder at se på, hvad virker og hvad virker ikke? Altså det er også noget, I har outsourcet, det er noget, I har nogle partnere, der hjælper. Jamen, altså, jo, vi har nogle rigtig dygtige partnere i Danmark, som altså inden for specielt sådan noget søgemaskineforståelse og alt det der, hvordan man driver organiske søgninger mod ens og videre. Og så har vi en lokal marketingpartner i Indien, som står for al vores online kampagne, som i princippet ved rigtig meget om, hvis det er dem, vi gerne vil have fat i, de personas der, så er det sådan, man gør. Så det er vi ved at rulle ud nu de kommende uger her. Så. Jeg tror, grunden til, at jeg spørger, det er jo, når en ingeniørvirksomhed begynder, du ved, så er det altid godt at vide, at de har partneret op med nogen. Og der må man også anerkende, at det er en disciplin, som kræver virkelig dyb forståelse for hvordan internettet og Google og alle de der fungerer lige nu. Det er ikke noget, man kan sjuge sig til. Så. Men bare sådan aware of time her. Vores partner segment, som er B2B-partner i høj grad, er noget, som jo er lige så vigtigt for os at søge at være en god partner til. Så vi har faktisk også udviklet en partnerportal, lidt omkring det samme framework, men hvor i princippet, det drejer sig om at sørge for, at de har information, de skal bruge. De kan få træning, de kan få igen produktvideoer og alle mulige elementer, så de forstår produktet, når de skal uddanne salgspersonale, men hvor de så også kan placere ordre online. Og det er sådan nogle ting, man kan sige, kan vi digitalisere vores proces, hvormed vi arbejder med vores forskellige partner, gør det også, at det bliver lettere at tage mod ordre, og selvfølgelig også at sørge for, at der er forudbetaling i de tilfælde, hvor det giver mening, men i princippet er, at vi kan leverer til folk, der gerne vil købe dem og videresælge dem, selvom vi ikke nødvendigvis har mener, at vi tør give dem kredit, for eksempel. Så vi har, ligesom med credit card flowet for consumers, har vi også bygget det ind for vores B2B-partner. Så det er noget, vi også har, sådan, så småt er ved at lancere nu, at vi har den her partnerportal, som vi også kan begynde at levere topklasse service til dem.
Og igen, kan man sige, vi har talt om det nogle gange, i hvert fald på kaldene med jer, men det er jo Indien, vi lancerer i, og Asien, vi ligesom har udsynet mod, men ikke nok med det, så arbejder vi også på at opnå nogle godkendelser, der gør, at vi kan lancere vores produkt i blandt andet USA, og senere også i retning mod EMEA-regionen, som kræver nogle andre godkendelser. Og kan man sige, starte med Indien. Jamen, de fleste ved, at Indien er et meget, meget stort land. Der er faktisk 40 byer med over 1 million indbyggere, og høreapparatsmarkedet, hvis man kigger på år frem, er noget, der er i hastig vækst faktisk i Indien. Og alderen for, hvornår folk får et høreapparat, den går faktisk nedad. Så det forventes i 2023 ligger der omkring 55 år. Og der sælges omkring 500.000 høreapparater årligt i år. Hvorimod det stiger de kommende par år mod noget, der gerne skulle være op imod en 850.000 solgte enheder i 2023. Så man kan sige, at i sig selv er det ikke verdens største høreapparatsmarked, men det er et meget stort land, og der er meget lille penetrering i dag af høreapparater. Men når man så også siger Indien, så siger man faktisk også i disse år e-commerce, fordi, og ikke mindst på grund af corona, at folk har begyndt at bestille alt næsten online, og det vil sige, alt når vi kigger på e-healthcare og lignende ting, så er det noget, der vokser voldsomt per år. Og det er derfor, man kan sige, vores rationale for både at ved, kan man sige, B2B, men også B2C. Jamen det er simpelthen, fordi det er noget, der i øjeblikket går så hurtigt i Indien, og man skal med på det tog. Og mange af vores retailers er interesserede i at finde ud af, hvordan kan de rent faktisk spille med i det marked. Så noget af det, vi faktisk også har investeret tid og kraft i at arbejde på nogle modeller, hvor vi ligesom muliggør, at eksisterende retailers kan begynde at deltage i online-markedet ved hjælp af deres partnering med os, hvor vi så kan give dem en visibilitet på vores online site, og derigennem sørge for, at kunder, der gerne vil købe online, men have det leveret lokalt, jamen de rent faktisk har et værktøj for det. Og det er noget af det, vi også kommer til at bringe op på vores site. Så det er super spændende. Bare sådan lige for at lave et wrap-up på de her, hvad der så ellers gik. Jamen, vi har jo netop fået etableret kontoret i Hyderabads High-Tech City, som er det sted, hvor virkelig meget IT og sådan engineering consulting virksomheder holder sted. Vi har fået udvidet vores team med yderligere medarbejdere inden for både e-commerce, supply chain og lignende. Og vi har fået annonceret nogle retail partnerskaber, men der er jo flere, kan man sige, der ligger i slipstrømmen på, hvad der allerede er kommet. Og så har vi netop, som du faktisk spurgte om for ikke så mange minutter siden, Michael, vi har faktisk lavet en aftale med en virksomhed, der hedder eShopbox, som er en organisation, der sælger på tværs af forskellige platforme for, man kan sige, brands som Audientes. Så de hjælper også med at sælge lokalt via vores hjemmeside, audientes.in, men de hjælper os også med at komme ud på de platforme, der er for eksempel med Amazon eller Flipkart, så vi, kan man sige, skal ikke fra start opbygge alle de kompetencer selv. Vi kan ligesom launche med dem, som er vant til at håndtere, altså de har 150 andre brands, de arbejder med, og er rigtig dygtige til det. Så det er nogle af de ting, der gør, at vi ligesom kan komme ud og være til stede i stort omfang fra dag et. I de andre kanaler, de sørger simpelthen for at få jer ind i de rette kategorier på Amazon, og ja, jeg er jo ikke engang klar over, hvad der er de store e-handelskanaler i Indien. Amazon er meget stor i Indien. Det er sådan en, folk tror på, altså har tiltro til. Og så er der også den, der hedder Flipkart. Men der er også nogle andre, nogle mere specielle kanaler for sådan netop sådan noget e-healthcare. Der er en, der hedder 1MG osv. Og det er, så Asiabox er vores partner på at bestyre de kanaler for os, og lave den der daglige merchandising og bestyre butikkerne. Så det synes jeg er en af de ting, som også ligesom er faldet i hak her, og som gør, at vi kan komme ud nu og begynde at få en følging med markedet igennem de kanaler. Nu ved jeg ikke, hvordan det går tidsmæssigt. Vi har jo en rigtig god dialog her, men bare sådan for lige at nævne igen, vores gode ven Joe Biden var jo ude i midten af juli, med altså, hvor han proklamerede, at nu skal der så ske noget med de her OTC-planer, og vi er jo nu i den her periode på de der 120 dage, så vi forventer jo, at der kommer nogle nye retningslinjer, som bliver konkretiseret og implementeret, så vi kan forholde os til dem. Og det er det, som man kan sige, når vi kigger lidt længere frem nu på vores, kan man sige, værdiskabelsesrejse, jamen så er det super vigtigt, at vi kan forholde os til noget konkret fra FDA for det her over-the-counter-marked. Og det er, man kan sige, nu er vi selvfølgelig meget fokuseret på 2021 i vores dialog også med, at vi lancerer, vi går til marked, vi begynder at producere, vi begynder at sælge. Men der ligger hele det her, kan man sige, den næste del af rejsen lidt længere forude, hvor vi går ud efter de her godkendelser, der gør, at vi kan komme ind og lancere
på flere markeder. Og det for os er jo selvfølgelig super vigtigt, at der bliver noget konkret artikuleret fra FDA. Det er next step, det er konkret artikuleret, og i det minut, der sætter I gang med at finde ud af, hvordan skal I egentlig få jeres godkendelse igennem derovre for at få det kirret OTC-hørebræt. Så vi er jo på en rejse, som jeg også har talt om tidligere, der hedder 510K, som er den nuværende model, men kommer der noget, som er lettere og kan man sige mere umiddelbart at gå til, så vil vi selvfølgelig gøre det. Så for ligesom at wrap up her, så vil jeg egentlig bare sige, så hvad er det, vi står med i Audientes? Det er jo netop den her situation, at der er jo det der stærkt stigende høretab i verden, som man kan sige op mod en milliard mennesker vil om 30 år have invaliderende høretab, og der er tegn på, at den nuværende industri i hvert fald ikke af egen, kan man sige, vilje eller kraft formår at tilbyde løsninger til alle de folk, der har brug for det. Og det er der, hvor aktører som Audientes, der kan komme ud med high quality, low cost løsninger med sådan et andet paradigme med selvfitting og lignende, har store chancer i vores optik. Og vi har samlet et stærkt team i Danmark, og som vi nu er ved at udvide også i Indien, der er med til at skabe platformen for at opbygge en ny stor dansk høresundhedsvirksomhed. Så det er egentlig det, jeg havde valgt at samle sammen i dag. Det er perfekt. Skal vi gå lidt til spørgsmål? Det første spørgsmål, det var sådan, når jeg ser I på partner som Amazon, I ser hans strategi, det har du egentlig svaret lidt på, og vil det være samme strategi? For eksempel, lad os nu sige, at I skal ind i USA, så vil I også vælge en lokal partner, der kan hjælpe jer ind i de kanaler derovre. Det kunne det godt være. Det kunne også godt være, at vi til den tid har fået så meget blod på tanden, så vi ligesom siger, at Amazon er så stor i USA, at vi gør det selv. Men altså, jeg vil sige igen, vores model for at arbejde med eksterne partnere er relativt inklusiv, fordi vi ser værdien af at komme hurtigt i gang med noget med nogle kompetente folk ombord, som kan det. Så det kunne det sagtens være. Så er der sådan lidt omkring en klarifikation af jeres udmeldinger, jeres guidance her. Altså de her 7.000 styk, er det inden 2021, eller er det 7.000 styk på et år? Nej, det er jo, altså, det er jo i det, vi arbejder på at realisere i indværende år. Ja. Og så kan man sige, så ligger det selvfølgelig, det vi så går i gang med at producere, skal gerne ligesom skabe platformen for, at vi kommer op og får opgraderet vores antal solgte enheder gennem næste år. Så det er jo det, vi undersøger commitments til nu, og sikre, at vi kan få de købsordre og levere de produkter. Så det er jo det, der er det alfa og omega for os at kunne levere på de forventninger. Og så meget direkte spørgsmål. Du har siddende op at køre. Betyder det så, når vi bryder oktober, når vi går ind i oktober, så kan man online, så kan I sælge i Indien, altså allerede fra starten af fjerde kvartal? Ja, det gør det. Så er vi igennem med den med 10 tus, vi kan svare på. Så er der et spørgsmål, som jeg synes, jeg skal stille, men hvad tjener I per solgt høreapparat? Hvis vi lige skal sige, har I egentlig været ude og indikere lidt, hvad der kunne være en bruttomargin på jeres høreapparater? Sten, det ved jeg ikke, om det er noget, som du har sagt tidligere eller vil fortælle om. Nej, det er jo ikke noget, vi sådan, altså vi forventer jo at kunne skabe en bæredygtig platform ved at have en rimelig margin per produkt. Og vi kan jo se, at der er jo mange faktorer, der spiller ind i den, altså i sådan en situation med stigende fragtpriser og mangel på det ene og mangel på det andet. Altså det er jo ikke fordi, kan man sige, tingene for os bliver billigere. Man kan sige, det gode ved det er, at vi har igennem vores udvikling været i stand til at egentlig verificere, at markedet mener, produktet skal have en prissætning, som er noget højere end det, vi troede fra starten. Vi havde egentlig lagt det an på, at vi laver noget, der er i en $250 kategori, men det ser faktisk ud som om, at det, vi går ud med, er mere $350, så man kan sige, vi forventer jo, at vi får en god margin, der gør, at vi kan investere i det fremrettet, men vi udtaler os ikke konkret om, hvor mange dollars der er i per produkt. Vi kan jo måske henholde os til, hvad industrien sådan typisk genererer sådan, altså i netto margin helt, og det er vist omkring de der mellem 16-20%, tror jeg, det ligger på. Det er derfor, du også gerne hen. Altså, vi snakker ikke en guidance her. Det mener du også, du kom. Det er der udmelding. Og det hænger også lidt sammen med, at vi har jo stillet vores investorer i udsigt, at vi har en case, der arbejder hen imod break-even i 2024-horisonten. Og det er jo netop dermed, hvor det vi investerer for at skabe væksten, begynder på det
og rent faktisk lede til en helt igennem bæredygtig forretning. Og så er der lidt omkring jeres salgsmål i 2022 og 2023. Er det stadigvæk 45.000 og 250.000 styk? Altså det ser jeg ikke nogen ændringer til, som verden har forandret sig derude. Ikke på nuværende tidspunkt, nej. Og jeg tror også, at man siger, når vi får os arbejdet os ind i markedet, og vi åbner op for flere kanaler, så er det jo så det der, man begynder at have den reelle følelse med, hvor meget større kunne det blive, eller hvordan ligger landet. Så vi, lige nu synes vi har ambitionen om at tage de der trin, og så over tid altså virkelig komme i retning af at kunne sælge altså millioner af produkter per år. Det er jo vores ultimative mål, og det vil selvfølgelig tage en hård række at komme derhen. Men det, vi ved, at vi skal op i volumen, og derfor skal man sige, prismæssigt skal vi også holde den på et niveau, hvor rigtig mange folk kan være med. Så det vil sige for os, at egentlig et mål at få prisen til på længere sigt, og i hvert fald have nogle løsninger, der koster mindre end den nuværende, det er helt klart. Så der er kvartalsmæssigt kommer 18.11., men altså, kan vi lave nogle sådan, du ved, pressemeddelelser og meddelelser omkring jeres salgsresultater før, eller... Det er sådan et meget direkte spørgsmål, om vi kommunikerer lidt i den her periode om, hvordan det måske går med det her med relanceringen. Det vil måske være naturligt. Vi planlægger jo og forventer, at der kommer flere årsager til at kommunikere om forskellige ting, så det tror jeg godt, man kan regne med. Yes, og så lidt omkring OTC-markedet. Jeg synes, vi har været lidt inde på det. Jeg ved godt, mange spørger om det, men jeg er helt sikker på, at det øjeblik, og vi snakker jo begge to fra branchen, at de 120 dage, det skal være her i oktober, så tror jeg, vi kræver fat i dig, Sten, og så får vi lavet noget event, hvor vi siger, jamen, det var det, FDA har meldt ud, det er det, vi kan gøre. Men jeg synes, det er lidt i venteposition her. Men det er en god aftale, når vi lige har fundet ud af, hvad der ligger. Hvad de har lagt til rette, så lad os endelig gøre det. Så der her lidt med AirPods-integration. Det var nok lidt den her med den her Bluetooth. Kan man forestille sig, at, du ved, at man kan bruge andre end jeres hørepropper omkring at I har teknologien, som så sender det til nogle AirPods eller andre via Bluetooth. Det var lidt af det, vi snakkede om i fremtidige produkter. Eller forændrer man nok, at man altid skal have jeres produkt kombineret sammen? Jamen altså... Ja, man kan forvente sig utrolig mange ting, men det, som høreapparater kræver, er at kunne levere et højere lydtryk end mange af de der, man kan sige, musik-headsets. Og det er jo måske derfor, at det kan lyde som en god idé, men det kan godt være, at det ikke er realiserbart i praksis. Ja. Men jeg kan godt se vores teknologier og vores koncepter ved at blive brugt i andre produkter. Altså det kunne jeg godt se. Det er bare ikke noget, vi lige i dag... arbejder på. Så er der en der er et forretningsforslag til dig her, Sten. Altså det her med om man kunne donere. Altså nu er vi jo nede i en prisklasse, hvor man for eksempel kunne donere til en Indien, eller du ved, altså ligesom man på en kirkes nødhjælp. Jeg ved ikke, om der er direkte her spørgsmål, men nu er den i hvert fald givet videre. Altså, vi er jo på mange markeder, måske ikke i Indien, men hvis du kommer ud i nogle af de lidt andre markeder, jamen altså der kan det jo give rigtig mening, og vi snakker jo, altså du kan jo selv prøve at beskrive det, men for nogle af det her, så er det jo et handicap, der gør, at de måske ikke kan gå på arbejde. Altså du kan sådan set, du kan forandre en persons liv med et høreapparat, ikke? Jo. I har gjort nogle tanker om sådan, du ved, jeg skulle godt donere et høreapparat til en eller anden. Jamen det har vi. Altså en af mine favoritmodeller fra skoverdenen er Toms sko, som når man køber et par, så donerer de nogen til et andet sted i verden. Det synes jeg er jo en fantastisk model. Mm. Jeg synes også, når vi for eksempel vi forventer, at der kommer nogle produkter fra der skal refurbishes, før de kan gå ud i handlen igen. Det kunne også være en model at donere produkter, sådan kan man sige, som måske har været ude hos en kunde og måske er kommet tilbage, så kunne det være, at man kunne give det videre på under visse betingelser. Så vi kigger på, om vi kan gøre nogle ting derfor, og altså, som du siger, der er jo virkelig mange mennesker, der ikke vil have råd til vores produkt heller. Hvordan kunne man hjælpe dem? Mm. Så. Og så er der et spørgsmål, skal I ikke bruge mange penge på markedsføring? Nu skal I ud og have brugt den her mur herned, og lidt af det her med, I skal være helt sikre på, at I får placeret jer i en kategori, som ikke er de her inferiøre produkter der. Så kan du prøve at beskrive lidt om det er den største omkostning, I har liggende i de næste kommende år? Ja, altså jamen, det er rigtigt. Altså, hvordan differentierer vi os fra de inferiøre produkter? Og jeg vil sige, vi har gjort
utrolig meget ud af, faktisk allerede fra dag 1, med at optræde professionelt omkring vores branding og vores, altså man kan sige, navngivning, alle de ting, vi gør, vores hjemmeside, at det skal have den rigtige element af trust i forbrugernes øjne. Og det vil sige, jeg tror, det er den primære måde, vi kan differentiere på det niveau. Men når vi nu går ud til markedet, så er det en af årsagerne til, at B2B-markedet er så vigtigt for os. Det er, at det er der, hvor man kan sige, der er nogle professionelle, der lægger deres ry og renommé bag og markedsfører og introducerer et produkt som vores. Det er ligesom det, der gør, at vi kommer fra start med en man kan sige, en platform, som siger, at det her det er ikke bare endnu et billigt produkt fra et eller andet sted i verden. Det er noget, der faktisk har noget kvalitet, kvalitetselement i sig, og kan de her ting, og, det, og vi tror på det. Så det er den måde, vi i hvert fald altid har tænkt, vi skal i de professionelle kanaler få dem til at synes om det her, og så skal vi finde ud af, hvordan vi så udbreder det derfra. Så. Ja, noget jeg tror, folk hjemme, jeg tror måske, vi fokuserer meget på jeres internet, I skal have drevet al trafikken ind, men en stor del af jeres forretning forventer jo stadigvæk at være en B2B, altså det er jeres partner, der skal ud og bruge nogle markedsføringskroner, de skal ud og have det her produkt ud til forbrugeren, men så tager de selvfølgelig også en lille del af gagen af det. Det gør det, og vi gør så alt, hvad vi kan for at enable dem, som jeg sagde. Vi har selvfølgelig en masse ting, vi kan gøre marketingmæssigt, give dem nogle værktøjer, og vi kan køre kampagner sammen med dem, vi kan lave events, men vi kan også åbne vores egne online altså properties, vores hjemmesider, for at de kan være med til at få noget eksponering. Så der vil være sådan noget storefinder, så næsten hvad der svarer til click and collect, det er, at man kan købe produktet, men få det leveret, altså gå ned til en rigtig butik og hente det, hvis man vil det, og få lidt ekstra rådgivning. Det er sådan, vi tænker, den der synergi mellem offline og online vil være noget, vi kan udnytte til vores, ja, vores gevinst. Så er der jo sådan lidt omkring, nu bliver vi måske meget specifikke, men jeg synes faktisk, det er et rigtig interessant spørgsmål. Altså, vi er lidt ude i Indien, og lidt ude i det, jeg kalder emerging markets. Det er lidt kendt for, at man skal give lange kredittider, altså du ved, altså de skal nærmest have solgt produktet, før jeres penge kommer ind. Ja. Er det noget af det, I også hentede funding til, og ligger i jeres modeller for jeres balance, at der kan godt ligge lidt lange kredittider ud der, for at få penetreret det her marked derude? Ja. Og hvor lange er de, det er jeg ikke sikker på, at du vil svare på. Det er korrekt. Det er netop det, som vi kan se bliver en vigtig ting for os at kunne håndtere. Men det er noget af det, vi også rejste funding til. Det er faktisk en pæn del af at det, vi ligesom havde lagt til side til netop at håndtere den der arbejdskapitalsituation. Ligesom mange andre virksomheder skal vi selvfølgelig også tænke smart på, hvordan vi udnytter kreditter, men altså betalingsbetingelserne i Indien er jo sådan, lad os bare sige, omkring 60 dage. I vores del af verden er der også mange store virksomheder, der prøver at trække det, og så først betale efter 90 dage, ved vi jo. Så altså, jeg tror bare, det er noget, vi skal være gode til at håndtere. Vi har nogle gode partnere, som føler, at de godt vil betale for vores produkter, men det er også derfor, at jeg lagde væk på det tidligere med online salg, også til partnere, der gerne vil ind og videresælge vores produkt, så kan vi få dem til at betale upfront ved hjælp af sådan en kreditkarttransaktion, så gør det jo også netop, at vi holder styr på vores leverandørkreditter. Så det er ikke super let, men det er jo noget, en vigtig del af at køre en forretning. Og så måske det allermest, jeg tror måske det allermest relevante spørgsmål til folk, der er i elektronikbranchen, eller hvad vi nu skal kalde det her, så lad os slutte af med dem. Hvor mange enheder er produceret og klar til salg? Altså er de her 7.000, og hvor mange enheder skal produceres resten af året? Og spørgsmålet kommer selvfølgelig, fordi at hele branchen der udmelder jo om svære og svære vilkår for at kan skaffe underkomponenterne. Så lidt kommentarer omkring, du behøver ikke at sætte tal på det, men fordi du er tryg ved, at hvis I sælger 7.000, som du har lov, så kan I også producere dem og levere dem. Ja, altså vores mål er at producere noget mere end 7.000 i år og bringe det ud i markedet. Vi er i den fase, hvor vi er ved at gå i den indledende produktion. Og det vil sige, at vi har ikke produceret stort til lager endnu, men det er det, vi kommer til de kommende par måneder. Og så få det ud gradvist. Det er komponenter, noget vi har i høj grad prøvet at sikre. Komponenter med long lead time har vi... Du faldt lige ud, Sten. Jeg tror, det er så vigtigt, at vi måske bare lige skal gentage det. Jeg sagde, at vi regner med at producere omkring 7.000 plus en god chat i år, og få dem ud i kanalerne og få dem solgt. Det er det, der er vores mål. Vi er ikke gået i masseproduktion endnu, men vi er lige på tærsken til at begynde at rampe op til at kunne gøre det.
Og det kommer vi til. Og I føler jeg rimelig trygge ved, at de underleverandører, I har outsourcet det her til, er klar, og to, at de kan få underkomponenterne til det her, til at I kan ramp op her. Det er jo noget, vi har brugt rigtig meget krudt på til data, vil jeg sige. Vi har bestilt mange af de der komponenter med længere leveringstider, så chippen har vi sikret for lang tid siden, så det er jo den, der er næsten svært at få fat i, hvis man ikke har bestilt dem. Men så er der også en del andre ting, at der er underleverandører, der skal levere det ene eller andet. Så der er ingen tvivl om, det er noget af et puslespil, der vi lægger her, men vi føler os komfortable med, at vi kan få det hele til at gå op i en høj enhed. Var det ikke det, der skulle være afslutningen? Jeg tror, det er mange stiller sig i folk i jeres branche for tiden, så det synes jeg, det var en rigtig god afslutning. Der er mange ubekendte, det må vi erkende. Det lyder godt, Sten. Jamen, tak til tilhørende for en masse gode spørgsmål. Jeg synes, der fik os godt rundt i casen, og tak til dig, Sten, for at tage os igennem casen. Tak for det. Ha' det godt, ikke? Nej.